Vi har skrevet en temaopgave omkring fødevare og sundhed, og den er blevet udarbejdet af Selina, Annika, Lea og Alberte, 1. P, MF Gym. Vores problemformulering er, hvilken indflydelse har fødevareproduktionen på verdensbefolkningen, og hvad består fødevare af? Så det første kemispørgsmålet vi har, er, hvilke fedtsyrer er sunde, og hvilket er usunde? Hvordan påvises de sunde fedtsyrer? Carbonbindinger og hydrogenbindinger i det periodiske system. Carbon ligger i hovedgruppe 4 og har 4 elektroner i yderste skal og mangler 4 elektroner for at komme op på de 8 for at ligne den nærmeste ædelgas, altså oktantreglen. Hydrogen ligger i første hovedgruppe og har 1, og derfor mangler kun 1 mere for at ligne helium, ligesom for oktantreglen, ja. En enkelt binding er et elektronpar mellem 2 atomer, og et elektronpar kan vises med 1 streg eller 2 prikker. Og så dobbeltbindinger, det er så bare, hvor der er 2 elektronpar mellem 2 atomer, og de vises med enten 4 prikker eller 2 streger. Mættede og umættede fedtsyrer. De mættede fedtsyrer består af enkelte bindinger, og det er også dem, som er usunde, og det er tit dem, der kommer fra dyr, hvorimod de sunde fedtsyrer tit kommer fra planter, og de består af dobbeltbindinger. Forsøget med brom, som man kan se her på figuren, er, hvor stoffet dibrom og C og H-atomerne der, de reagerer med hinanden, og hvor man så kan se, at brom går ind og udfylder de pladser herover på der, når de reagerer sammen. Og så det er så en additionsreaktion. Additionsreaktion er en kemisk reaktion, hvor 2 eller flere molekyler går sammen til et større molekyle. Den slags reaktioner er begrænset til molekyler af dobbelt- eller trippelbindinger. Og vores biologispørgsmål går ud på at forklare, hvad forskellen er på diabetes 1 og diabetes 2, og hvordan kosten spiller en rolle for diabetespatienter sammenholdt med behandlingsmuligheder for diabetes 1 og 2. I diabetes 1 ophører bugspytkirtlens produktion af insulin gradvist i løbet af nogle måneder. Det skyldes, at kroppens eget immunforsvar dræber de celler, som producerer insulin. Og derfor er man nødt til at indsprøjte insulin resten af livet. Type 1 diabetes rammer typisk folk i barndommen. Diabetes 2 er den mest udbredte livsstilssygdom i Danmark og i mange andre rige lande. Ved diabetes 2 udvikler kroppen insulinresistens. Det betyder, at insulinet fra bugspytkirtlen begynder at miste sin virkning i løbet af årene. Cellerne optager ikke nok glukose fra blodet, og derfor tvinges kroppen til at bortskaffe glukosen på en anden måde. Dog er det ikke nok for diabetes 2-patienter at sprøjte insulin i kroppen. De skal ændre deres livsstilsvaner. Denne figur angiver det glykemiske indeks over nogle forskellige fødevarer. Og glykemisk indeks angiver, hvor meget blodsukker stiger i procent efter indtagelse af 50 gram kulhydrat i fødevarer sammenlignet med 50 gram ren glukose. Ja, og så kan vi så se de forskellige fødevarer, der er blevet, hvor den glykemiske indeks er blevet beregnet på. På den her figur ser vi sammenligningen af, hvad der sker, når man henholdsvis har for lavt blodsukker og for højt blodsukker. Ved for lavt blodsukker sker der det i bugspytkirtlen, at alfacellerne frigiver glukagon. Efterfølgende frigiver leveren glukose fra glykogen, som derved får blodsukker til at stige til normalt. Når man så kigger på for højt blodsukker, starter det også i bugspytkirtlen, hvor der frigives insulin fra beta-cellerne. Derfor optager cellerne glukose fra blodet, som får blodsukkeret til at stige. Denne figur viser de forskellige stoffer, som madvarerne til højre indeholder. Det er vist i stregformlerne. Ren glukose kører direkte
ud i blodsukkeret. I sukkerknaller skal der være et enkelt enzym, som spalter molekylet til 2 molekyler. I stivelse er det enzymerne, der nedbryder stivelsen, først til lange kæder, kortere kæder til diasakkarider og til sidst monosakkarider. Det er monosakkariderne, der går ind i blodet og giver en blodstigning. Spiser man noget med meget plantefibre i, indtager man mange kulhydrater. Men man kan ikke nedbryde plantefibrene, og derfor får man ikke blodsukkerstigningen fra plantefibre. Når sukkeret kommer ind i blodet, skal det direkte ud til cellerne og ind i cellerne. Det bliver hjulpet ved hjælp af enzymen, fordi cellerne skal have respiration for at bruge energi. Figuren viser respirationsmodellen og hvad der skal til. Yes. Geografi. Vi har spørgsmålet A, og det er, hvad er befolkningstallet i verden og fødevareproduktionen og forbruget forskellige steder i verden været gennem tiden? I dag er der 7.490.866.000 mennesker i verden. Og fødevareforsyningen gennem årene er steget meget. Der er blevet produceret flere og flere fødevarer, da befolkningstallet i verden er steget. Vi kan ud fra de givne figurer se en markant stigning gennem tiden. I de rige dele af verden spiser en gennemsnitlig person flere animalske produkter end en gennemsnitlig person i de fattige dele af verden. Produktionen af animalske produkter kræver et større areal af produktion end vegetabilske produkter. Den første figur er et godt eksempel på stigningen gennem de mange årtier. Denne figur viser stigningen, og den begynder at stige markant 1000 år efter Kristus. Og det er så lige imellem middelalder og ny tid. Denne figur viser kødforsyning i Afrika, Amerika, Asien, Europa og Oceanien. Man kan se, at f.eks. i Afrika, som er et fattigt kontinent med mange indbyggere, så bliver der produceret utroligt lidt kød i forhold til, hvor mange mennesker der er. Og det er så den blå streg, der ligger helt hernede. Tallet er dog steget lidt i løbet af de seneste år, men ikke særlig meget. Det har også meget med klimaet i Afrika at gøre. Der er tørt og ikke nok vand til at vande afgrøderne. Derfor er det også svært for dyrene at leve, da der er meget tørke, og folk er fattige og har ikke råd til at give deres dyr mad. Der er problemer med overvægt i de rige dele af verden, og der er problemer med undervægt og fejlernæring i de fattige dele af verden, hvilket også kan have en indflydelse på diabetes, fordi at i de rige dele af verden, der har vi råd til rigtig meget mad og alt sådan noget, og det har de i de fattige dele af verden. Et andet kontinent, hvis kødforsyning er lav, er i Asien. Asien er et kontinent, hvor der er allerflest indbyggere per kvadratkilometer. Asien er stort og har også mange fattige folk. Kød er dyrt for de fattige. Det er dog steget mere end i Afrika, men stadig et meget lille tal. Herimod kan man godt se, hvilke kontinenter der er i lande. Fordi man kan fx se, at Europa det ligger ret højt. Og det er et i-land. Yes. Der bliver produceret utrolig meget kød i verden, og hvis vi bliver ved med at producere så meget kød, så vil det gå ud over vores klima. Vi producerer rigtig meget, men smadrer så meget ud. Denne figur viser det rigtig godt. Her kan man se, hvor stor stigning har været siden 1961. Tonsene er blevet meget høje, men der er selvfølgelig også kommet flere mennesker til. Alligevel er det rigtig meget det sted. Bare fra 2011 til 2013 er stigningen blevet en del højere. Den sidste figur viser kornproduktionen fra 1960 til 2010. Den er steget og faldet, men i det lange løb er den kun steget. Kornproduktionen kræver store arealer, og det vil komme til at gå ud over de store regnskove eller andet natur. Vores konklusion er, at det betyder meget for folk med diabetes, at man skal passe på, hvad man spiser. Produktionen af fødevarer har stor betydning for folks madvaner, og fødevarer består af glukose, stivelse, fedtsyre, sukrose, cellulose og fruktose.